Der er mange delte meninger om rygning. Nogle elsker det, andre hader det. Men i hvert fald er det skadeligt for dig. Vi har spurgt andre om deres mening. Nej, det gør jeg bestemt ikke. Ja. Ja. Ja, begge mine forældre har faktisk altid røget, og jeg har altid hadet det som bedste. Ja. Nej. Det gjorde de ikke. Nej, det har jeg ikke, for jeg har altid meldt mig ud af de fællesskaber, kan man sige. Overhovedet ikke. Ikke fri. Ikke mine forældre, nej. Ikke dine forældre. Heller ikke venner. Jo. Hvad gjorde de sådan for at presse dig? Jamen, så var der ikke med i klubben, så var du ikke sej, jo, hvis ikke du røg. Ja, hvis du ikke røg, så var du ikke sej. Nej. Nej. Hvis de nogensinde ryger, så er jeg ikke deres far mere. Så kommer jeg jo, hvor gammel det er. Ja. Så du synes, det er okay, hvis de var oppe i en ordentlig alder, eller hvad? Ja, det må jeg se.